Nu skal vi spille badminton. Det er nogle forskellige spil på de forskellige baner. På en bane, der skal man spille over de her håndklæder, eller laner, eller sort skraldesæk, eller hvad man nu har, som man lægger på nettet. På banen nedenfor, der skal man spille med sin makker i hånden, så den ene har venstre hånd fri, og den anden har højre hånd fri. Så er der en halvbanesingle, hvor vi har sat nogle rør op. Dem skal man undgå at ramme. Hvis man kommer til at vælte et rør, så taber man point med det samme. Og så er der en halvbanesingle, hvor man skal spille med sin modsatte hånd. Okay? Så nogle lidt alternative udfordrende øvelser, men helt ude.